LOL, Philip har et skudhul lige i hovedet, hvor jeg ramte ham med min skav. Jeg har skudt Philip i hovedet, og så har han ikke død med min skav. Jamen det er røvirriterende, og det er også mega lund. Du flyver bare ud for engelsk. LOL, man. Jeg dør nu for hende. Nej. Ja. Så er den færdig. Nej. Undskyld, jeg kom. Ja. Det var også et hackervåben.